Hey alle, det er Tanja her. Velkommen til min kanal, og velkommen til, hvis du er ny. Hashtag, når man har to telefoner, og de ringer, og man ikke gider tage den, fordi man ikke kender nummeret. Som I kan se på titlen her, så bliver den her video en Q&A. Jeg lagde i går både op på min Snapchat og min Instagram en story op omkring, at jeg vil filme en Q&A i dag, og jeg derfor gerne vil have nogle spørgsmål fra jer af, og jeg elsker, elsker, elsker at se, hvad I gerne vil vide. Og i blandt alle de spørgsmål, I har stillet, er der flere personlige spørgsmål. Så den her Q&A bliver altså en lille smule personlig. Og så kan jeg da passende lige smide en kommentar ind om, at I skal huske at følge mig på både min Instagram og min Snapchat, hvis I i fremtiden gerne vil stille mig spørgsmål til de her Q&A-videoer. Og hov, jeg skal lige huske at sige, at jeg på min Instagram skrev, at det her ville blive anonymt, så jeg kommer altså ikke til at nævne nogen navn i forhold til, hvem der har stillet hvilke spørgsmål. Lad os ellers bare gå i gang med det første spørgsmål. Det første spørgsmål, jeg har fået, er, hvornår flytter du hjemmefra? Og jeg skal være ærlig at sige, det ved jeg ikke. Altså planen er da helt sikkert, at jeg skal hjemmefra på et tidspunkt, men jeg ved ikke hvornår overhovedet. Jeg ved ikke, om det først bliver, når jeg finder min drømmeuddannelse og begynder at studere, eller om det bliver om 2 måneder. Just kidding, morfar. Jeg bliver hængende lidt endnu. Så det kan jeg faktisk ikke rigtig svare på, når det engang føles rigtigt, tror jeg. Det næste spørgsmål er, har du nogensinde stjålet noget? Og det korte svar er nej. Næste spørgsmål er, hvordan var din tid i folkeskolen? Og her skal jeg være ærlig og sige meget blandet. For jeg har langt fra aldrig nogensinde været den der populære type, der bare kun alt og sige alt og gjorde alting rigtigt. Tværtimod. Jeg har i meget min folkeskoletid været meget, meget, meget usikker på mig selv. Meget genert og meget stille. Og faktisk, jeg havde at snakke om det, men jeg blev holdt ret meget ude. Og jeg ved egentlig ikke, hvad det er, der har haft gjort det, men jeg hader at bruge det begreb med, at man er anderledes. Fordi selvfølgelig er vi alle sammen mennesker, og vi har alle sammen forskellige holdninger til ting, og vi gør alle sammen noget forskelligt. Men jeg tror bare, at jeg har haft været anderledes fra de andre, i den forstand, at jeg var rigtig sent ude med alting, og de ting, der interesserede nogle folk, interesserede langt fra mig. Og jeg har gået i flere forskellige klasser på min folkeskole, fordi vi blev delt 2 gange. Altså det vil sige, at jeg har gået i 3 forskellige klasser, og der har virkelig været forskel på, hvilke klasser jeg har gået i. Så jeg vil sige, at det er meget, meget blandet. For nogle perioder var det vildt godt, og jeg var vildt glad, og glad for de venner, jeg havde. Men altså, jeg kan da helt klart huske, der hvor man begyndte sådan at blive rigtig teenager og rigtig usikker på sig selv omkring 6. klasse, havde jeg det helt skidt. Og blev holdt rigtig meget udenfor. Altså, så det har været sådan meget blandet, både socialt og fagligt. Så er der en, der spørger, er jeg ikke jordens sødeste elev? Og nej. Nej, det var en joke. Jeg arbejder jo som sagt på en skole som vikar, og har med rigtig mange børn at gøre, som synes, at det her YouTube, jeg laver, er rigtig sjovt og spændende. Men jeg kan jo ikke sidde og udtale mig om elever her på min YouTube-kanal. Men jo, du er skøn. Næste spørgsmål. Skal dig og Emil giftes en dag? Ej, hvor er det tarveligt, at jeg sidder og griner. Det er jo et seriøst spørgsmål, og meget, meget godt. Jeg ved det ikke. Ej, jeg vil sige, jeg tror ikke, vi sådan decideret har snakket om det. Vi er stadig ret unge. Vi er kun 22 begge to. Men jeg vil da sige, at jeg har altid sagt, at jeg gerne vil giftes, og det skulle være det her helt traditionelle store bryllup med kirke og stor fin kjole og sådan rigtig prinsesseagtigt. Men jeg tror, at Emil har det lige modsat og bare gerne vil have det helt stille og roligt nede på jorden, hvis han overhovedet vil giftes. Jeg tror, vi har måske snakket om det en gang. Altså ikke overhovedet, at vi skal det, men bare sådan, hvordan vi egentlig har det med det at blive gift og skulle giftes og sådan noget. Altså ikke med hinanden, bare sådan generelt. Men jeg mindes da, at han måske har haft nævnt, at det bare skal være helt stille og roligt nede på jorden, og at det måske bare skulle være på rådhuset eller sådan et eller andet. Så det ved jeg ikke. Ikke lige nu, i hvert fald. Dermed ikke sagt, at det ikke sker i fremtiden. Nej, jeg ved det ikke. Det er mærkeligt. Det ved jeg ikke. Måske jeg skulle spørge ham om det. Hvad han egentlig synes omkring det hele og til det hele om. Ej, det går slet ikke. Ikke endnu. Overhovedet ikke. Det er alt for tidligt. Men jeg vil da gerne vide, hvad han tænker om det. Og hvis han ser den her video, er det måske en smule mærkeligt, at jeg sidder og snakker om det uden ham. Men han er i Florida lige nu og kører en World Cup, altså triathlonstævne. Så jeg kan ikke engang lige spørge ham om, hvad han tænker omkring det, at skulle giftes. Det næste spørgsmål er, er du stadig ikke helt vild med Pernille Rosendahl? Og ja. Pernille Rosendahl er stadig mit store idol og har været det, siden jeg var 11-12 år. Jeg synes, hun er så inspirerende som kvinde og som musiker, og jeg elsker hendes musik. Hvad savner du mest ved gymnasietiden?
Og der vil jeg sige helt klart min klasse og det sociale. Jeg vil sige, det går meget hurtigt sådan op for en, hvor meget man kommer til at savne dem, efter man sådan er gået ud af gymnasiet. Og jeg blev student i 2015, så det er jo lang tid siden, at jeg har set de her mennesker sidst, men jeg savner dem helt vildt. Og jeg synes stadig, det er mega hyggeligt, at vi nogle gange ses. Jeg vil sige, noget jeg overhovedet ikke savner, er afleveringer og lektier. Hvor mange pomfritter kan du have i munden på én gang? Hvad er det for noget? Pas! Og jeg har ikke tænkt mig at sidde og prøve det foran jer på kamera. Hvem er din yndlings-youtuber? Og her er jeg overhovedet ikke i tvivl. Det er Liza, og jeg ved ikke rigtig, hvordan man siger hendes efternavn. Cliché eller sådan et eller andet. Men L-I-Z-A. Hun har så sindssygt mange abonnenter, og det er virkelig fortjent, for hun er så sjov. Altså, hun er virkelig, virkelig grineren. Altså, jeg vil ønske, at jeg var lige så sjov som hende og kunne lave lige så sjovt indhold. Hun er virkelig, virkelig min yndlings-youtuber. Hvis ikke I ved, hvem hun er, så tjek hendes kanal ud lige med det samme. Nej, vent. Se den her video færdig og tjek hendes kanal ud bagefter, fordi hun er awesome. Hun er virkelig sjov. Det næste spørgsmål er, hvad er det pinligste, du nogensinde har gjort? Jeg ved det faktisk ikke lige. Jeg synes ikke, der er noget, der er sådan vildt pinligt, som jeg har haft gjort. Det skulle nok have været noget dumt, jeg har haft sagt eller sådan et eller andet. Hey, nej, vent. Jeg ved det. Der er noget. Det kan jeg ikke sige på min kanal. Ej, what? Jeg sagde, den skulle være personlig, og det her det er noget dumt, jeg engang har sagt, og jeg synes, det er sygt pinligt. Oh my god, er jeg vikar på en skole? Jeg håber ikke, at lærerne ser den her video. Altså, I kender godt det der ordsprog, der hedder, hvad vil du helst have, pest eller kolera? Men, dengang jeg var lille, og faktisk helt op til gymnasietiden, der troede jeg, at det var pest eller kolort. Ej, og det var så pinligt, vi havde om et eller andet historie, jeg kan faktisk ikke helt huske, hvad det var, men så skulle vi skrive om noget, og der var en af de andre fra klassen, der sagde pest eller kolera. Og så sad jeg sådan der i min gruppe og tænkte, what? Det har jeg aldrig hørt før. Hvad mener du? Er det ikke pest eller kolort? Og jeg lover jer, alle var flade af krigen, og altså, jeg blev drillet med det resten af tiden. Jeg synes, det er så pinligt. Men altså, hvor skulle jeg vide det fra? Jeg har aldrig hørt det på den rigtige måde. Så jeg har altid været sådan der, jamen, hvad vil jeg helst? Dø af pest eller for kolort i hovedet. Altså, jeg ville da helt klart vælge kolort. Jeg forstod ikke sådan, altså, jeg forstod det ikke. Jeg var sådan, det er da ikke et svært valg. Jeg gider sgu da ikke dø. Så det var meget, meget pinligt og meget flovt. Og det nævner vi aldrig igen. Så der er et andet spørgsmål, der hedder, hvis du skulle vælge alle jobs i verden, hvilket ville du så arbejde med? Godt spørgsmål. Altså, jeg vil sige, hvis jeg havde en stemme som Celine Dion, Whitney Houston, Ariana Grande, Jessie J, you name it, alle de store, så vil jeg helt klart være sanger. At kunne leve af at lave musik og skrive tekster og synge og inspirere og gøre andre mennesker glade, det kunne være vildt fedt. Men sådan totalt realistisk set, så aner jeg det ikke. Altså, jeg ved virkelig ikke, hvad for en job jeg godt kunne tænke mig at arbejde med i fremtiden. Og jeg tror også, det er derfor, jeg ikke har startet på studiet nu, fordi jeg ikke aner, hvad jeg skal uddanne mig som. Det næste spørgsmål er, ryger du, og har du nogensinde prøvet at tage stoffer? Og meget, meget kort og præcist, nej. Jeg har hverken prøvet at ryge eller tage stoffer, og jeg har heller ikke lyst til det. Jeg håber aldrig nogensinde, at jeg kommer til det. Det er farligt, og det er en dum ting at være afhængig af. Det skal jeg ikke have noget med at gøre. Fair nok, hvis andre gør det, men jeg skal ikke have noget med at gøre. Næste spørgsmål er, hvad er din største frygt? Og det må være fugle og døden. Eller ikke sådan døden, fordi når man er død, er man jo bare død. Men døden på den måde, at jeg ikke har lyst til at dø en smertefuld død, og jeg ikke har lyst til at dø tidligt. Næste spørgsmål er, var gymnasietiden hård? Og ja. Dem, der siger nej, lyver eller har lavet for lidt. Altså så ganske enkelt. Jeg synes, det var mega hårdt at gå i gymnasiet. Det næste spørgsmål er, hvad er det dyreste, du nogensinde har købt? Og det må være min MacBook, tror jeg. Jeg tror ikke, jeg købte noget, der er dyrere end det. Den var helt vildt dyr. Det næste spørgsmål er, vil du have børn? Og ja, ganske enkelt ja. Jeg har altid sagt, at jeg rigtig gerne vil have rigtig mange børn. Men økonomisk og realistisk set, tror jeg ikke, at det bliver til virkelighed. Og så ved jeg godt, at jeg sagde i starten af den her video, at det selvfølgelig vil være anonymt, at man ikke ved, hvem der stiller hvilke spørgsmål. Men jeg har fået den sødeste videobesked, den sødeste Snapchat af Andrea. Så jeg har taget en skærmvideo, den video hun sendte til mig, og jeg har fået lov til at bruge den her i videoen. Så lad os ellers bare afspille den og få svaret på spørgsmålet. Hej Tanja, så det her det er bare lidt din Q&A. Og mit spørgsmål er egentlig bare sådan, om du nogensinde har følt dig umotiveret til at lave videoer, og om du nogensinde sådan har tænkt, okay, jeg tror bare det her, og så, altså, med din YouTube-kanal og sådan noget. Så ja, men jeg synes i hvert fald, at du laver mega gode videoer, og så håber jeg, at du vil lave flere videoer i fremtiden. Er det ikke sødt? Tusind tak, Andrea. Så i forhold til det med at skulle være umotiveret til at lave videoer, ja, helt klart. Jeg har prøvet det flere gange allerede, på trods af, at jeg kun har lavet YouTube i mindre end et år. Eller hvad? Er det snart et år? Ej, jeg ved det ikke. Omkring et år. Og jeg synes, der tit er perioder, hvor jeg slet ikke har tid til alt det, jeg gerne vil. Og på den måde har prioriteret for eksempel at være sammen med min familie eller Emil frem for at sidde. Gud, selvfølgelig skulle mit kort blive fuldt af at filme den her video. Så jeg har lige måttet skifte, og jeg håber ikke, at sådan, at jeg har fået rykket for meget på kameraet. Men i forhold til Andreas spørgsmål om at være umotiveret,
til at lave YouTube eller til at lave videoer. Så ja, så er der bare nogle gange, at man er umotiveret til at lave videoer, eller jeg i hvert fald. Og jeg synes, at det rigtig tit er sådan, som jeg nævnte før, i forhold til, at man ikke føler, at man har tid til det hele. Man prioriterer måske at være sammen med venner og familie frem for at sidde og filme en video til kanalen. Og det er også nogle gange sådan, at man bare løber lidt tør for idéer. Men i forhold til at skulle droppe hele det her med YouTube og med min kanal, så vil jeg sige klart nej. Jeg har ikke på noget tidspunkt tænkt, at jeg ikke har lyst til det her, og jeg bare lukker min kanal ned igen. Det var ellers alle de spørgsmål og svar, jeg havde for den her Q&A-video. Jeg håber ikke, at sådan lyset har ændret sig for meget igennem videoen. Og jeg håber, at I har fået svar på nogle af de spørgsmål, I har stillet, og ting, I har været nysgerrige omkring. Og husk at følge med på min Instagram og Snapchat, hvis I i fremtiden vil stille mig spørgsmål til de her Q&A's. Kys og kærlighed ud til jer. Vi ses ellers bare i min næste video.